Tokyo, jeg har været i Rom, Cola, hele spændet. Men efter jeg var i Tokyo, så var jeg også i Las Vegas og optrædede. Ved I Las Vegas, der opdagede mange, mange, mange mærkelige ting. Fordi over i Las Vegas, der har de jo ikke en kongefamilie der. Der har de noget, der hedder Queens. De er fuldt overraskende, så. Pas på, mand. De har dog en konge, men det er en anden slags konge, jeg tænker på. Det er selvfølgelig... Love me tender.
Tender. Den står lige ved dit nummer. Lucky sweet. Bare hjem, tror jeg. All my dreams fulfilled. Vil du snakke med Elvis? All my loving, my love. Det kan du godt med. Lige vent. Det er dog. And I overdue. Ja, okay, kom on. It's for you. You ain't got no hands, no. Sine venner med, men de bor hernede i kasserne, men der tænker ikke altid én ven, jeg tager med. Han bor hernede, han er menneskets bedste ven, han er min bedste ven, mine damer og herrer, hunden Charlie! Kan du ikke se, hvordan vi er kommet hen i dag? Zoologisk have. Charlie, vi er ikke en zoologisk. Jeg kan se en gorilla! Der er to! Jeg tror, vi skal til at klare sig. Charlie, de er gorillaer. Så jeg vidste, jeg er ikke. Charlie, de er ikke gorillaer. De er godt nok grønne. Jeg tror, det er to Zimmerbacks. Charlie, det er ikke god lille. Er du sikker? Jeg er ret sikker. Skal du have en banan? Hold op, hold op. Hvor er det, sat mig nu? Hey, det er lige der. Jeg er lige at fange den. Det er protein. Ej, hold op, prøv her. Charlie, prøv her. Charlie, vi kom ikke her i dag, fordi vi skal jo synge en lille sang. Nå, jeg hedder det. Vi skal synge en lille. Lækker, lækker. Vi skal synge en sang for jer her i dag, fordi det er jo Stig, som er sådan. Hej Stig! Gange svinger! Og hende der, hun kysset ned over mænd. Stop, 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 stop. Vi deler igen, nej, stop, stop. Hold da. Næste gang. Ja, hold på, så. Lad være, hold på, så. Prøv at den her sang, fordi det er Stig, som er sådan. Stig, han er fødselsdag. Ja, fordi Stig, han er fødselsdag, så tænker vi altså, at vi skal blive fuldt. Altså, stadigvæk. Jeg skal synge den her sang. Charlie, hvad er dame med jer? Okay! Hvor er du sur? Jeg er ikke sur. Sur og skid. Den her sang, vi skal synge, fordi det er Stigs fødselsdag. Hvad? Lad dame være. Jeg gør ikke noget.
Jeg glemmer at komme ud i landet. Den der sang, vi skal synge, hvad hedder du? Måske vi kommer ind, den hedder Dane, der sidder lige der. Tore. Det er Tore. Nej. Lækker. Lad hende være, okay? Fordi Stine har fødselsdag, så skal vi sådan, skal vi kysse Tore? Hold op. Ja, en hund kan kysse den Tore. Hold op. Skal du have en Tore-slaske? Lad du være. Du siger, hun er klub, og hun er æggeløsning. Stop, så. Til damer, girl, ikke? Nej, så taler man bestemt ikke til damer. Hvad gør man så? Ved du ikke, hvordan man taler til damer? Okay, prøv at høre her. Prøv at du kan starte med at invitere Tove ud, for eksempel. Hvor er du god i dag, hey, Tove? Ja. Ud! Hun prætter helt skidt. Lad nu være. Jeg tror bare, vi synger sang. Okay, det er helt rigtigt. Vi prøver at du starter, jeg starter. Ja, ja, ja. Der sidder en bose i det vindue. En pølsevogn. Sjovt ligger mellem lårene fyre og bud. Hvad koster en bose i det vindue? Skide dyr. Jeg håber det ikke er for dyr. Tak. Koncentrere, nu skal du synge. Har du gennem teksten? Det er bare i bussen nu. Søg et eller andet. Okay. Jeg kender et fjols, og så Peter. Han står i det side. Sjovt, hvordan du synger min ord? Charlie, hvordan du synger? Det er ikke bare sjovt, Charlie, prøv lige at høre efter, du synes jeg. Charlie. Hvad laver du? Jeg lytter. Hvad du lytter efter? Det her, det plejer at klappe. Aldeles frivillig. Ej, gæst. Blå skrøn, sagde du. Nå, du var lidt familie. Ved I hvad, vi gør noget andet. Ved du, vi gør det, at nu gør vi det på sådan lidt Las Vegas-agtig måde. Vi gør det på en Las Vegas-agtig måde, hvor vi finder et blandt publikum, der skal her, og det gør vi nemlig sådan her.
og Peterdins fris. Ser du, Jan, jeg ved ikke, om du har lagt mærke til noget, det er, at jeg er buetaler. Ja, det må du klare. Ved du hvad, for nu er jeg bare lige resten af aftenen, så I ved, at det er mig, der snakker, så det er, at læberne bare en lille bitte smule, så jeg sammen kan følge med, ikke også? Så ved du, at skal være, Jan, det er, at jeg er buetaler, men jeg har nødvendigt et problem. Jeg er lidt tør for buetaler dukker. Ja, det er meget værd. Jeg tror, hun har været til, åh, bare det var mig. Det er så længe siden. Ved du hvad? Ved du hvad? Jan, ved du hvad? Det er altså, du skal være min buetaler dukke. Så jeg sagde, ja, ja, ja. Han gør til sted. Ved du hvad? Okay, jamen så mærker min hånd glide langsomt. Jeg ved godt, hvad I tænker, ikke? Hvad I tænker, men bare rolig og professionel. Og jeg udfører det, der hedder sikker dukkeføring. Så skal jeg bare snakke. Jeg har slet ikke tænkt mig at bruge hans. Nu når børn til stedet, så kan vi jo starte med at synge børnesang. Den hedder tommelfinger, tommelfinger, hvor er du? Bare ja, nu gør vi sådan her, du kan trække dig ned langs siden, så her. Ned langs siden, du kigger lige frem, kigger ned på stien, han sidder der nede og smiler, så synes jeg dig. Når jeg trykker her, så skal du åbne munden alt, hvad du kan. Prøv at åbne munden, så der. Og så gør du munden, når jeg bliver slidt, ellers bliver det lidt mærkeligt. Og så prøver du, at vi sidder, når jeg falder ud, så højt i hånden munden, ikke også? Så. Nu prøver jeg at trykke to gange, så her, så en og to, ja, jeg er det bare. Kom og spille i spillet, mand. Er du klar til det nu? Yeah. Det ligner en dårlig tysk dobbeltfilm, det her gør det. Scheisse. Ich bin sehr geil. Okay, hvordan? Jeg holder med at trække. Men hvad er det? Jeg har gået lige med. Du skal se her, jeg har taget noget med. Du skal se her. Jeg har taget den her med her. Prøv at se, jeg har taget skinnet med. Og du kender den hjemme fra din soveværelse. Der bare var en kugle foran. Du skal se her. Det var bare for sjov, men det skal ikke lave op på din stemme. Nej, jeg kan godt lide det. Du kan godt lide det? Ja. Fint nok. Jeg kan godt lide dig. Prøv lige hør, Jan, sådan er jeg altså ikke. Sådan er jeg. Skal vi først nu? Nej, prøv at høre. Han gjorde så lidt for meget i det. Ja, for det, jeg synes, din stemme er en lille smule høj, så jeg synes, at vi skal prøve at varme lidt op. Skal vi gerne? Yeah. Så hvis vi varmer lidt op, så hvis vi gør sådan her, prøv med hele kroppen til. La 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 la. Kan du gøre sådan, prøv at gøre det hele kroppen, så prøv lige at holde den ned også, så prøv så at sige. La la la. Værsgo. Så. Skal jeg hele kroppen med mig? Ja, det er dig, så synes jeg, at du skal sige. La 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 la. Jeg prøver at høre, hvordan jeg har gået ind, hvis du vil lave noget rollespil. Nå ja, ligesom nede i klubben. Vi laver noget rollespil. Ja. If you want my body, if you think I'm sexual. Stop, stop. Okay, kom her. Du må have en latdansk. Okay, hold op. Hold her. Men hvis nu vi gør det, at vi laver et rollespil, vi leger, at du er farlig pirat, der siger arrrr. Kan du prøve at sige det? Miau. Nej, du er farlig pirat. Nej, ude i klubben er det en lysekat. Nej, prøv at høre. Prøv at, det gider jeg ikke høre. Stop. Hold op, prøv at høre. Hvis nu vi gør det, hvordan jeg har på din, nu står jeg og kalder dig for Jan. Ja, du har det. Nej, prøv at høre. Nu er du ude af dig, Jan. Nej, hold op, prøv at høre. Jeg gider slet ikke høre det. Men prøv at høre, hvis du vil gøre det, vi finder på et kunstnernavn til dig. Hvis du vil finde både kunstnernavn til dig, så hjælp dig med at komme ind i rollen. Skide god idé. Du må ikke være den. Skide lige klar. Så hvis du tænker dig om, prøv at tænke på et kunstnernavn, du gerne vil hedde. Tinge, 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 tinge. Skal
Det vil sige, at jeg kan ikke styre øjenbrynene, det gør han selv dog. Og når man trykker de rigtige steder. Okay, prøv. Så hvis du lige prøver at tænke dig. Godt. Mens Jan. Ja? Vi kan ikke snakke samtidig. Nej, så går du heller. Ja, men lige om lidt, så tæller jeg til 3. Og når jeg tæller til 3. Hold op. Når jeg tæller til 3, så skal du afsløre dit nye kunstnernavn. Er du klar på det? Ja! Men inden jeg tæller til 3, så skal du tænke på, det her kunstnernavn er noget, folk herinde dag vil kalde dig rigtig længe bagefter. Du skal tænke på, der er en, der sidder og filmer det der, der står en mobiltelefon fra sin familie på bordet, der bliver suget ind derovre. Og alle de mennesker der, de kan jo finde på at lægge det her ud på YouTube. Eller Facebook, ja. Og det må de selvfølgelig gerne. Det må du godt. Ja! Okay, godt så. Husk at tage mig. Ja, husk at tage mig. Så, mine damer og herrer, nu skal I møde for allerførste gang. Jannes nye kunstnernavn er nu 1, 2, 3, Trunde!
sælge sig selv. Det er jo en svær kunst, det ved du ikke også, Tove. Det er en svær kunst. Tove, ikke? Klar. Det er en svær kunst, jo. Og der er faktisk et ord for det. Det er for det. Der er et ord for det. I hvert fald i min branche. I'm just a little alone. You're here for where I go. I'm evil. Full of fire. I'm blaming. I'm paid for my returns. City's romance. Ooh, what they sing. There won't come to me. Will all be my way. What they say on my way. Oh, when the end comes, I know I was just a gino. Life was on with our way. I'm just a gino. Thank you.
mærke den, der er det Stis fødselsdag. Kærligheden og varmen er stadig herinde, og det gør, jeg tror, vi skal sørge for, at den bliver her. Vi sørger for, at den bliver her ved hjælp af en lille øvelse. Alle sammen tager højre hånd op i luften. Højre hånd op i luften. Offside! Sådan der. Og... Du ved ikke, hvad der er højre hånd. Ikke sådan der. Germany, Dutchman! Så, ja. Vi tager altså højre hånd. Så ja, og så mener jeg, at det er ikke vigtigt, det her. Det er en vibration, som vi kan køre hurtigere. Og så prøver vores kærlighed bliver herinde, så passerer vi ikke i skyld på den der side sådan der. Hvad er det?